godt. Er du klar til at tage imod Guds ord, så må du gerne tage din bibel frem. Vi elsker at tale ud fra Bibelen og bygge på Bibelen, og alt hvad vi siger, må du gerne tjekke efter, om det står i Bibelen, for Bibelen er grundlaget over det, vi siger. I denne bog finder du evangeliet. Her åbenbarer Jesus sig også i dag for dig og mig. Så lad os slå op i den bog, og vi er nået til en del af en serie, som vi har kaldt for Noget Nok. Det er en rejse i Guds nåde. Vi er igennem 2. Korintherbrev, hvor udsigten er Paulus' tjeneste. Det er også hans liv, det er hans følelser, det er hans kriser, konflikter og kampe. Det er ikke bare sødsuppe at læse 2. Korintherbrev. Du får et indtryk af en apostel, en kirkeplanter, en præst, en forkynder, som virkelig bliver mast og most i livet. Det var ikke bare sjov og ballade. Faktisk havde han så ondt, så han i 3 omgange bad Jesus om at måtte blive fri for svagheden i sit liv, som han kaldte for en torn i kødet. Men Jesus svarede, Paulus slap af, min nåde er der nok. Min nåde er der nok. Så Paulus også, ligesom du og jeg, måtte lære at leve alene af Jesu nåde. Midt i svaghed, skrøbelighed, konflikt og kamp og krise, måtte han trække på nåden i Kristus. Han måtte leve på nåden, og der var ikke andet end nåden, som måtte fylde, og derfor måtte han lære at leve og trives i magtesløshed. Og det er budskabet også i dag, hvordan vi midt i det liv af skrøbelighed og svaghed oplever Guds kraft. Men så er der en side, som Paulus tager frem i 2. Korinther 4, og det er modløsheden. Hele det her kapitel 4 handler faktisk om modløshed. Både vers 1, så siger han, derfor bliver vi ikke modløse i den tjeneste, som vi har fået i barmhjertighed. Og i vers 16, derfor bliver vi ikke modløse. Og igen kapitel 5 og vers 6, så er vi altid ved godt mod. Og lidt senere igen, derfor er vi altid ved godt mod. Paulus han vidste, at skulle han lykkes i tjenesten, skulle han nå målet, skulle han opfylde kaldet, så måtte han overvinde modløsheden. Og jeg tror, det er nok det samme for os, dig og mig, som har det samme kald over vores liv, som Paulus havde, nemlig kaldet til at tjene ved at dele evangeliet med andre. Og gav videre, om ikke du har det, ligesom mange andre har det, at lige når man kommer til tro, man kan ikke holde op med at sprede evangeliet, man kan ikke holde op med at fortælle om det, man har set og hørt, man kan ikke lade være med at dele Jesus med alle mulige andre, og alligevel så pludselig, så kan man rammes af modløshed. Og det kan der være forskellige grunde til, og det kan man også gøre i livet i det hele taget. Paulus, han vidste godt, der var noget, der hed modløshed. Ordet modløshed bruges faktisk 4 andre steder i det nye testamente. Det første sted er i Lukas 18:1, det er Jesus selv, der bruger det, hvor han fortæller en lignelse om, at vi altid skal bede og ikke blive trætte. Og nogle af jer, der har prøvet at bede om et eller andet, og der sker ikke noget. Gud svarer ikke på bønden. Og man begynder at blive modløs, og man holder op med at bede, og så fortæller Jesus en lignelse om en enke, som bare blev ved med at bede om sin ret, og så siger han, bliv ved med at råbe nat og dag, fordi de bønder der, pågående, udholdende bønder, hvor man ikke giver op, hvor man ikke bliver træt, hvor man ikke bliver modløs, de bønder har en særlig effekt. Jeg ved ikke, om du er modløs i dit bønsliv i dag. Om der er nogle ting, du har bedt om i flere år, som du holder op med at bede om. For du tænker, Gud svarer ikke, Gud hører ikke, Gud griber ikke ind, så opmuntring i dag, bliver ikke modløs. Bliv ved med at bede. Hold fast i bønden. Giv ikke op. Et andet sted, det er brugt i Efeserne 3:13, hvor Paulus siger, at I må ikke tabe modet over mine trængsler. Han var leder for kirker, og de troende, som fulgte efter ham, tænkte måske, jamen hvis det går vores leder sådan der, fængslet og mishandlet og forfulgt, hvordan skal det så gå os? Og man kan godt blive modløs, når man ser hen til nogle trosforbilleder og ser deres liv og deres kampe, og så tænker man, ah, hvis det er forbilledet, hvis det er rollemodellen, hvad så med mig? Og så kan man blive modløs og holde sig tilbage. Jeg kender det fra mig selv. Min egen far har altid været et stort forbillede. Og jeg må sige, indimellem så tænker jeg, Gud, hvordan kunne du tillade at give ham demens? Hvorfor skulle han ligge nu på et plejehjem? Og det er en af mine personlige kampe, jeg bringer det til Jesus, men jeg oplever, at han siger, min nåde er der nok. Paulus siger i 2. Korinther 3:13, men I må ikke blive trætte af at gøre det gode. Og i Galaterne 6:9, lad os ikke blive trætte af at gøre det, som er ret. Og lidt senere, så siger han, så lad os da blive ved med at gøre godt imod vores trosfæller. Kender I det med, at man er frivillig, man tjener, man rækker ud, man er omsorgsfuld, man prøver at være trofast, og så bliver man bare træt.
og man begynder bare at tænke, er det det værd? Er det mig, der er skør? Og man bliver modløs, og man bliver lammet. Og det er faktisk noget, tror jeg, vi alle sammen kender til, at Paulus siger, der kommer en høst, der kommer en dag, det er ikke forgæves, du er ikke dum. Du er ikke dum, når du bliver ved med at give, du er ikke dum, når du bliver ved med at tjene, du er ikke skør, når du bliver ved med at leve for det usynlige. Nej, der kommer en høst, så bliv ved. Jeg ved ikke, hvordan du oplever modløshed i dit liv i dag, men jeg ved, at modløsheden, den kommer som en tyv ind i dit liv. Den stjæler din passion, den stjæler din livsgnist, den stjæler dit overskud, den giver dig stress. Og så hvis den får lov at strande hos dig og flytte ind og få fast bopæl, så kommer den med sine venner, som er depression og bitterhed og lammelse. Og pas på modløsheden, siger Paulus i det her kapitel, og så giver han hemmeligheder til, hvordan han overvinder den. Men først så peger han på nogle af de ting, som han oplever, kan give modløshed. Han siger nemlig, at nogle gange så kan vi blive modløse over manglende resultater. Jeg ved ikke, om du kender den der følelse af, hvorfor er der ikke flere, der kommer til tro? Hvorfor er der ikke større resultat af min indsats? Hvorfor ser jeg ikke mere velsignelse i mit liv? Hvorfor er der kamp? Og vi kan begynde måske ligefrem at tro, at der er noget galt med evangeliet. At evangeliet fejler noget. At evangeliet ikke har den samme kraft som engang. At det, der virkede for Jesus, det, der virkede for Paulus, ikke virker i dag. Men Paulus, han går ind og så siger han, vores evangelium, det er godt nok tilhyllet. Men det er kun tilhyllet for dem, der fortabes, for dem, der ikke tror. Deres tanker har denne verdens Gud blændet, så de ikke ser lyset, der stråler fra evangeliet om Kristi herlighed. Kristus, som er Guds billede. Der er et lys, der stråler fra evangeliet. Og hver eneste gang, du fortæller evangeliet til andre, hver eneste gang, du deler din Jesus-historie, fortæller, hvad Jesus har gjort for dig. Paulus siger i 1. Korinther 15, hvad der var hans evangelium, at Jesus Kristus døde efter skrifterne og opstod. Når du deler den historie med andre ven, så det der sker, det er, at der er en stråleglans, som lyser fra evangeliet, men det er ikke alle, der ser det. Der er en kamp, der er en, som kaldes i det her afsnit af Paulus for denne verdens Gud. En, som får lov at forføre, forblænde, forfalske, og som snyder mennesker til at tro, at Jesus ikke er god, at Jesus ikke vil dem det rigtige, og derfor så må vi være i bøn. Vi må ikke miste modet, som om, at evangeliet ikke har kraft. Evangeliet er det samme budskab, som bliver ved med at stråle, som bliver ved med at være Guds kraft til frelse, og du kan regne med evangeliet, du kan stole på evangeliet, du kan tjene med evangeliet, og du kan regne med, at det er Guds kraft til livsforvandling. Amen. Så er der også nogen, som oplever modløshed over skrøbelighed. At der bare er en kamp i forhold til det at være svag. Måske du kender det i dit eget liv. Vi var fly og flamme i tjenesten for Jesus, og hver ledig aften blev brugt i frivillig tjeneste for ham. Vi besøgte de syge, vi investerede i børnene, og vi ofrede og gav. Og så kom sygdommen, så kom skrøbeligheden, så kom kampene, så kom modløsheden, og det hele, som var så enkelt, blev så kompliceret. Og modløsheden sneg sig ind. Man blev skuffet over sig selv. Man blev skuffet over de andre, man blev skuffet over kirken, over lederne, man blev skuffet over systemet. Og man trak sig, man slog op af banen, man blev træt, man fik et tungt hjerte, man gik i stå, og man gav op. Paulus, om nogen, oplevede trykket. Han oplevede byrden, han oplevede kampen. Han kendte til at være i strid. Han formulerer det sådan her i vers 8 og 9. I alt er vi trængt, men ikke stængt inden. Vi tvivlrådige, men ikke fortvivlede. Vi forfølges, men lader os ikke i stikken. Vi slås til jorden, men går ikke til grunde. Velkommen til Paulus' tjeneste. Kan I mærke, at jeg sælger varen og være i tjeneste for Jesus? Det er det mest meningsfyldte, men det er også det mest kampfyldte. Midt i trængsel, så mærkede han, at Gud var der. Midt i fortvivlelse, så gav han ikke op. Midt i forfølgelse blev han ikke ladt i stikken. Han gik ikke til grunde. Hvorfor? For Gud er midt i lidelse. Gud er midt i smerte. Gud er midt i det hårde og i kampen. Faktisk så siger Paulus i det her kapitel, at her har vi selve hemmeligheden til tjenesten for Jesus. Han siger, altid bærer vi den død, Jesus led med i læmet, for at også Jesu liv kan komme til syne i vores læme. Altid overgives vi midt i livet til døden for Jesus skyld, for at også Jesu liv kan komme til syne i vores dødelige krop, så kommer det, derfor virker døden i os, men livet i jer. Hvad er det, Paulus siger? Han siger, al tjeneste i Guds rige er en dødsproces. Hvis du gerne vil give liv til mennesker, så accepter det faktum,
at du kommer til at være i en dødsproces selv. Du kommer aldrig til at være professionel. Du kommer aldrig til at være ovenpå. Du kommer aldrig til at sige, åh, det styrer, det kører. Jeg kan det der med at give evangeliet. Jeg kan det der med at tjene Jesus. Wow, det er altså. Jeg ligger lige over halvingsbanen her. Jeg er elitekristen. Jeg er elitetjener. Jeg er en af Guds udvalgte. Nej, du kommer aldrig til det. Hvorfor? Fordi forudsætningen er, hvis du vil tjene Jesus, at du går samme vej som ham. Og hvad var hans vej? Det var korsets vej. Korsets vej. Korsets princip, at miste, det er at vinde. Så du kommer ikke til at opleve at give liv til andre, hvis ikke du accepterer døden i din egen krop. Hvis ikke du accepterer afmagten og svagheden og skrøbeligheden, så glem tjenesten, fordi den sande åndelige tjeneste for Jesus har at gøre med smerte, lidelse og afsavn. Men denne skat har vi i lærkar, for at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. Velkommen. Hvad er lerkaret? Jo, på den her tid, så var det en billig måde at opbevare dyre ting. Jeg ved ikke, om du på dit loft har sådan nogle plastikbøtter, og der ligger noget værdifuldt i dem. I vores stue, der har vi sådan nogle kurvekasser inde i en reol, og der ligger vores familiefoto, de er stablet op. Jeg kan godt sige dig, det indhold, det er uerstatteligt. Kurven er sådan set ligegyldig, den har ikke kostet meget. Men indholdet er vigtigt. Og Gud har valgt at lægge sin dyreste skat evangeliet i skrøbelige kar. Han har valgt at lægge sin skat ind i lerkar. Og udadtil, så er der ikke meget at se på. Jeg har næsten ondt af dig, der sidder hjemme i stuen og ser det her på fjernsynet og tænker, skulle jeg tro på Jesus på grund af det skrov, der står der? Men jeg vil bare sige til dig, det er bare lerkaret. Det er skatten indeni, der er noget ved. Og jeg håber, skatten kommer ud, og du kan se den. Og så tænker du, hvorfor valgte Gud ikke smykkeskrin, dyre ædelstene og pyntede til at bære skatten frem? Hvorfor valgte han ikke dyre bankbokse til at lægge sin skat ind i, som virkelig var high class, femstjernet? Hvorfor? For at det ikke skulle skygge for, at det er Guds kraft og ikke noget menneske. Derfor valgte han svaghed. Derfor valgte han sådan nogle skrov som os. Livet leves i lerkar, skrøbelig udenpå, fuld af kraft indeni. Så har jeg lyst til, at vi kunne få slukket lyset. Og så skal jeg lige have en lille ting klar her til jer. For jeg har i går været kreativ og lavet sådan en flot en her. Det her, det er et lerkar. Og det har taget mig meget lang tid at lave den her. Og nu skal I se, det her, det er billedet på dig og på mig. Og nu skal du se her, det her, det er billedet på evangeliet, som lyser. Og nu skal jeg se, hvis det her projekt lykkes, så kan jeg få den her ned og lande her, uden at det går ud. Ej, det kunne jeg ikke. Det var for sødt værd. Vi skal prøve igen. Vi giver ikke sådan op. Skal du se her. Sådan der. Prøv at lægge mærke til én ting i det her lille koncept. Hvordan er det, man kan se lyset? Du kan se lyset i lerkaret igennem sprækkerne. Igennem svagheden. Igennem lidelserne. Igennem kampen. Igennem skrøbeligheden. Nu må vi godt tænde lyset igen. Der blev lidt for dystert alligevel. Men her har du pointen, at det er sprækkerne i karret, der gør lyset fra skatten synlig. Derfor siger Paulus igen og igen, derfor vil jeg rose mig af min svaghed. Jeg roser mig ikke af min kompetence. Jeg roser mig ikke af min sejr. Jeg roser mig faktisk af min svaghed. Og deri har du paradokset. Hvordan er det så, Paulus anbefaler en kur imod modløshed i det her kapitel? Jo, kuren, det er ikke, at du skal tage dig sammen for at slippe af med modløshed. Det er heller ikke, du skal præstere dig ud af den, eller disciplinere dig ud af den. Du skal trække på Guds nåde og Guds barmhjertighed. Den nåde, som er vist dig i Kristus Jesus. Du skal faktisk genopdage nåden. Nåden er så fremmed for os. Nåden er så vanvittig. Vi vokser op i et samfund og opdrages på en måde, hvor det handler om, at hvis du gør noget godt, så får du noget godt. Hvis du ikke gør noget, så er det din egen skyld. Og hele Guds rige bygger på nåden, som handler om, at noget over noget, ikke noget for noget. Og her er det så modsat i Guds rige evangeliet, og vi må forstå nåden ved Guds ånd, forvandles af nåden, ligge blød i nåden. Så hvis din diagnose i dag er modløshed, så vil jeg sige, medicinen, behandlingen og kuren, det er noget. Amen.
Og hvad er det så, Paulus, han siger om den? Jo, han siger, derfor bliver vi ikke modløse i den tjeneste, som vi har fortjent. Amen. Nej, det står der ikke. Derfor bliver vi ikke modløse i den tjeneste, som vi har fået af barmhjertighed. Noget er udgangspunkt for al tjeneste. Det er ikke, jeg kan bare det der, mand. Jeg kører det store slag. Nu skal du bare regne med mig. Nej, noget er og bliver udgangspunktet. Hvis du ser Paulus' eget liv og fortælling, så siger han i 1. Timotheus brev 1 og vers 12, jeg takker ham, der har givet mig kraft, Kristus Jesus vor Herre, fordi han har vist mig den tillid at tage mig ind i sin tjeneste. Skønt jeg tidligere var spotter og forfølger og for frem med vold, men jeg fandt barmhjertighed. For i min vantro vidste jeg ikke, hvad jeg gjorde, og hvor Herres nåde har været ud over alle grænser med tro og kærlighed i Kristus Jesus. Har du det sådan med det at tjene Jesus? Tænk så, vi får lov. Tænk så, vi får lov at bære evangeliet frem. Tænk så, han har lagt skatten i det her skrov, i det her lærkar. Tænk så, vi får lov til at tjene Jesus og blive brugt af ham. Tænk så, vi får lov til at være sammen med ham om at bygge kirke og udvide Guds rige. Tænk så, hvilket privilegium. Når du bliver grebet af det, så bliver du ikke modløs. Du bliver modløs, når du tror, du skal fortjene dig til tjenesten. Eller du har den som en pligt. Prøv så at lægge mærke til ordet derfor. Prøv lige at sige derfor. Derfor i kapitel 4, vers 1, viser jo hen til kapitel 3. Og det talte vi om sidste uge, at hele tjenesten er ikke lov. Det er ikke præstation. Det er ikke bogstaven, der slår ihjel og bringer fordømmelse. Men det er en tjeneste, som er åndens tjeneste. Det er en tjeneste, som giver frihed, retfærdighed og accept inden for Jesus. Det er en tjeneste, som bringer forvandling. Ikke bare forandring og system, men den bringer forvandling. Og den tjeneste har du og jeg fået. Så siger du, jamen det er ikke alle, det er fuldtidsansatte præster. Så siger jeg bare, det her ord tjeneste, Paulus bruger, det er diakonia, som er det ord, vi henter diakon fra. Det er alles tjeneste. Så Paulus taler ikke bare om sin egen her, han taler om vores, du og jeg, som er kaldet til evangeliets tjeneste og står i den tjeneste af noget. Hvad henter han så i nåden? Jo, for det første, så henter han nåden formidler sandhed, ikke fake. Der står sådan her, vi har sagt nej til det skjulte og skændige, og går ikke frem med snedighed, og forfalsker heller ikke Guds ord, men bringer sandheden for dagen og anbefaler således sig selv til et hvert menneskes samvittighed for Guds øjne. Paulus siger, du bliver modløs, hvis du skal leve et liv, hvor du har facade. Du bliver modløs, hvis du skal leve et liv, hvor du dækker over sandheden. Hvor du går og tænker, ah, bare min nabo ikke ser, hvad jeg egentlig står for. Og bare min nabo ikke opdager, hvordan jeg virkelig har det. Bare naboen ikke opdager, at jeg tvivler. Alt det der, det bliver du modløs af, siger Paulus. Det er snedighed. Det er forfalske. Vær ægte. Vær åben. Vær ærlig. Læg sandheden for dagen. Du skal ikke andet end at sige sandheden, og kun sandheden, og intet andet end sandheden. So help me God. Vi er ikke bilsælgere. Vi er evangelieformidlere. Så du skal ikke ud og sælge en brugtvogn. Du skal præsentere Kristus som en skat, der er i et gammelt skrov eller et ungt skrov, som kaldes for et lærkar. Og derfor så vil nåden frigøre dig fra modløshed. Du bliver modløs, hvis du hele tiden skal lægge en facade og prøve at leve op til et image. Bare vær dig selv. Dernæst, så er det tydeligt også, når vi læser det her kapitel, at nåden er optaget af Kristus. Det er frigørende. Det slipper du af med modløshed over. Paulus siger, for vi prædiker ikke os selv, men Jesus Kristus som Herren. Deri ligger der en frihed i nådeslivet. At du ikke skal bære ansvaret for menneskers frelse på dine skuldre. Det er ikke dig, der kan frelse. Det er ikke mig, der kan frelse. Det er ikke dig, der kan forvandle. Det er ikke dig, der kan skabe tro. Det er ikke mig, der kan skabe tro. Det er Jesus Kristus. Kristus, det betyder jo den salvede Messias. Ham, som kom ikke bare som en god lærer, men kom som den person, der kan forvandle og bringe riget ind i mennesker, og som kan give evigt liv. Han er Herren. Puh. Hvis jøderne de forstod det her, så ville de sige, Guds bespottelse, det er kun Jahve. Men hvis de forstod, at Jesus blev sendt som deres Messias, og at han er Jahve, så forstår de, at han er Herren. Og det er den sandhed, vi skal have ud, at Jesus Kristus er Gud. Amen. Så vi skal være optaget af Jesus,
og få det hele til at handle om Jesus, og dit liv skal pege på Jesus. Jamen, jeg er ikke god til at vidne, jeg er ikke god til at få evangeliet ud, jeg er ikke god til det med evangelisation, så spørger jeg bare, kan du være et vejskilt? Hvem tror, de kan det? Ja. Hvis du kan være et vejskilt, hvor der er en pil, hvor der står Jesus, den vej, bare peg hen på ham. Må dit liv være en pil, der peger mod Jesus. Så når folk ser dig, så ser de skatten i dig. Skidt med sprækkerne. Faktisk så bare lad sprækkerne blive så store, at naboen ser, hold op, kan han holde fast i Jesus, så kan jeg altså også. Hvis det virker for hende, så må det også kunne virke for mig. Nåden vælger at tjene andre, ikke bare sig selv. Vi bliver modløse, når vi går og prøver at pumpe os selv op. Og vi skal tænke på vores eget bedste hele tiden. Hvem ser mig? Får jeg nu ære? Får jeg nu en position? Får jeg nu en titel? Får folk lov at se, hvor god jeg er? Får jeg nu lov at lave det, jeg gerne vil? Den der form for tjeneste, det var ikke det, Paulus han gik op i. Han siger, vi prædiker ikke os selv med Jesus Kristus som Herren, og os selv som jeres tjenere. Jeres tjenere. Så siger han, for Jesus skyld. Det var noget, han selv valgte. Ikke fordi han følte sig tvunget eller presset. Han var ikke som storebroren i den beretning om den fortabte søn, der bare gik og arbejdede ud af pligt og ikke kunne glæde sig over den fortabte søn. Fordi han var selv, Paulus var selv storforbruger af Guds nåde. Så han ville have deltaget i festen for den fortabte søn. Han ville have hoppet og danset og jublet over en synder mere, som var afhængig af Guds nåde. Han ville aldrig ud af nåden, men han siger, mit liv, det handler om at tjene andre. Og i 1. Korinther 9, så siger han, jeg har gjort mig selv til alles tjener. Nej, men jeg vil kun lave nogen ting. Nej, du vil ikke. Hvis du følger efter Jesus, så skal du vide, at han kom for at tjene og give sit liv som løsesum for alle. Nej, men det er ikke lige noget, der passer ind i mit program. Jeg er en travl kvinde. Jeg er karrierekvinde. Ja, men bare prøv at følge efter ham og tage dit silverkors op. Det der, du har om halsen, det er jo pænt smykke, men det, han lægger på dine skuldre, det er uhøvlet og fuld af splinter. Og det er tungt til tider, at han bærer det med dig. Og det billede, som ligger her i, det er, at du vælger selv at blive Jesu kærlighedsslave. Og dit forhold til Kristus gør, at du ikke kan lade være med at tjene andres behov. Når du ser behov, så siger du, Jesus, hjælp mig til at møde det behov. Og han siger, ti Gud, der er altså en grund til, at du gør dig selv til andres tjener. For Gud, der sagde, at mørke skal lys skinne frem, han har ladet det skinne i vores hjerter til oplysning og til kundskab om Guds herlighed på Jesu Kristi ansigt. Hvad er det, han siger? Han siger, at du er blevet tjener. Hvorfor? Fordi lige så stort et mirakel, som det var, da Gud sagde, at der blev lys i verden, og så skabte han lyset. Lige så stort et mirakel er sket i dit hjerte, at det, der før var dunkelt og mørkt i evangeliet, Jesu ansigt, det blev pludselig lyst op. Og du så ham, og hver dag ser du ind i hans ansigt, og det er ham, du lever for, og det er ham, du elsker. Så når du møder en sulten, så ser du Jesus. Når du møder en, der trænger til mad, så ser du Jesus. Når du møder behov, så ser du Jesus. Så når du tjener andre, så tjener du Jesus. Det er for Jesus skyld, du gør det. Så du er fri. Du behøver ikke engang tak, for han giver dig takken. Er du tjener? Ved du, at hemmeligheden til et godt liv ligger ikke i at få så meget som muligt. Det ligger i at give. Hemmeligheden, det ligger i at, ikke i at blive boss for mange. Det ligger i at blive tjener for mange. Det er omvendt princip. Dernæst så siger han, nåden aktiverer troens ånd. Den er ikke stum. Da vi har den troens ånd, der står skrevet om, jeg troede, derfor talte vi, så tror vi også, og derfor taler vi også. Alting sker for jeres skyld, for at nåden kan nå til flere og flere, og dermed forøge taksigelsen til Guds ære. Når nåden kommer ind, kommer troens ånd ind, og du forvandles. Du får en ny ånd ind i dig. Det er ikke gerningstro. Det er ikke præstationstro. Det er trostro. Det er Helligåndens tro. Og du kan simpelthen ikke lade være med at tale. Hvorfor? Fordi det Helligånden i dig er troens ånd, og det er ham, der fostrer troer og skaber troer. Når han kommer ind i dig, så må du bare tale. Du må fortælle om evangeliet. Du må fortælle om Jesus. Du kan ikke lade være. Hvorfor? Fordi Helligånden bor i dig. Du kan ikke holde det inde. Og derfor så kan du altid lægge mærke til på din mund, om du har brug for at forny troens ånd. Fordi modløshed kan kvæle noget af den der trosånd. Og måske du i dag har brug for bare at få en ny fylde af troens ånd. Fordi dem, der tror, de begynder også at tale, og så begynder de at få visioner.
at nåden, den kan nå til flere og flere. Og så kan vi få endnu mere taksigelse. I øjeblikket i Aalborg, der er så mange tusind, som har oplevet nåden og set frelsen, som priser Jesus hver dag. Men visionen er, at endnu flere, at flere og flere må opleve det. Men det er det, som Paulus lever for, eller levede for. Er det det, du lever for? At flere og flere må opleve nåden. Det er det, vi er her for, altså kunne han lige så godt hente os hjem. Det er her, vores fokus må ligge. Paulus siger, jeg regner ikke mit liv for noget. Bare jeg får lov til at forkynde evangeliet om Kristi nåde. Dernæst, så vil nåden forny dig dagligt. Du vil simpelthen ikke kunne bruge den op. Nogle gange, når vi taler stress og udbrændthed, så kender jeg selv til, hvordan det sætter sig i vores krop, i vores psyke. Men der er noget i vores inderste, som ikke kan blive stresset, ikke kan blive brugt op. Han siger, derfor bliver vi ikke modløse. Hvorfor? For selvom vores ydre menneske går til grunde, er der nogen af jer, der har en krop, der sådan bærer præg af, at den er blevet lidt ældre, end da du var 18. Okay. Jeg har fået farvet håret her i siderne, for eksempel. Jeg synes, det ser godt ud, sådan lidt Richard Gere-look med sådan lidt grå stænk. Men det var gratis, og jeg faktisk ikke, det er nådegaver, jeg har fået. Og jeg kan godt se, at maven den skal sådan have lidt mere sving, for at den ikke kommer til at hænge ud over bæltet. Og der sker bare ting, som bare har at gøre med forkrænkelighed, har at gøre med at blive ældre. Og det faktum kan vi ikke løbe fra. Men, siger Paulus, vores indre fornyes dag for dag. Amen. Der er noget i nåden. Du kan ikke komme til Jesus for noget, og så siger han, okay, jeg giver dig lige en oplevelse, du fik for 12 år siden igen. Nej, der er altså ikke gammel noget. Det er ligesom, at israelitterne, de kunne altså ikke gå ud og så få noget manna fra i går, vel? Der var altid frisk manna. Og så tænkte de, det der mærkelige brød, som Gud gav mirakuløst, da de sultede, det må kunne lade sig gøre og gemme noget til morgen. Så de lagde det i nogle dåser og så videre, og så var der bare død i gryden, ikke? Der var ikke noget liv i det. Det var rødden, det var mukkent. Så hver dag måtte de ud og have ny manna. Det er billedet på, den ny oplevelse med nåden hver dag. Hver dag i dit liv er nådedag. Guds nåde er ny hver morgen. Og så du beder mennesker og siger, nej, det er den ikke. Vi kan snakke om aftenen måske. Nej, Guds nåde er ny hver morgen. Og det kan godt være, at du skal bare hvile i den nåde og sove godt og grundigt i den nåde, men den er ny. Du kan ikke bruge den op. Og hver eneste dag, så fornyes du inden i dig. Og derfor er det så vigtigt, at du får den her åndelige fornyelse, fordi det bekæmper modløsheden. Det er, når du prøver at leve på gamle åndelige oplevelser, på gamle bibelord, som du fik engang, hvor hvis ikke du får noget nyt, så går du i stå, så bliver du modløs. Få noget nyt i dag, men også i morgen og på tirsdag. Amen. Nu skal vi også lige skrue ned for blusset. Det er søndag, det handler om. Det er ikke mandag og tirsdag. Jo, jeg lover dig for, at det handler om det. Og hvis du en dag løber tør for ord fra himlen, eller oplevelser med Jesus og noget til dagen, så kom lige og ring. Eller kom lige og ring. Det lød dumt. Så sig det lige, fordi så vil du være den første. Jeg tror simpelthen ikke, du kan bruge den op. Nåden ser på det evige, ikke kun på her og nu. Er det sandt? Paulus siger det sådan her, at en modgift mod modløshed, det er, at når vi ser på de lette trængsler her i tiden, så bringer de os i overmål en evig vægt af herlighed. For vi ser ikke på det synlige, men på det usynlige. Det synlige var jo kun tid, det usynlige evigt. Så Paulus, han har en vægt stående i sit nådesliv med Jesus. Og der lægger han lister alle de svære ting og kriser og konflikter og sygdomme og alt, hvad han lider af. Og så lægger han det på den ene side af vægten. Og så kigger han på den anden side, og det er evigheden, det er himlen, det er herligheden, det er alt det, der venter ham. Og så siger han, det som lige med mine egne øjne ser så tungt ud at bære, den ryger helt herop, fordi tyngden af det, der venter, den er så meget tungere. Og derfor så siger han egentlig, med det blik, nåden giver mig på det evige, så ser jeg ikke længere efter det synlige, jeg ser det usynlige. John Wesley sagde, at du skal have himlen malet for indersiden af øjenlågene, så hver gang du blinker, så ser du himlen. Himlen og tanker om frelsens håb, det er en frelsens hjelm, som beskytter dit sind og dine tanker mod modløshed og opgivenhed og træthed.
Så hvis du slider med træthed og åndelig depression, så begynd at læse om himlen. Begynd at tale om himlen. Begynd at forvente himlen. Glæd dig til himlen. Yes, jeg skal hjem. Nogle af jer, der glæder jer til at komme hjem til jul. Skal hjem. Okay, der var en der. Tak, Simon. Det ved jeg godt. Om nogen glæder sig til at komme hjem til jul, så er det Simon. Så nåden formidler sandhed, ikke fake. Nåden peger på Jesus. Nåden vælger at tjene andre. Nåden aktiverer troens ånd. Den fornyes dagligt, og så har den fokus på det evige. Og inden vi skal bede sammen, så har jeg bare lyst til at rejse spørgsmålet. Har du taget imod den der skat? Hvad er forudsætningen? Det er, at du er et lærkar. At du er skrøbelig, at du er svag, at du er et menneske. Engle, de er perfekte. I hvert fald dem, der ikke er faldende engle. De kan ikke tage imod frelsen, de kan slet ikke forstå den. Du må være et lærkar. Du må være et menneske, du må være skrøbelig. Og hvis, Glory, du vil komme op og spille nu, og jeg så bare må dele mit hjertes længsel med dig i dag, så er det, at du lærer Jesus at kende. At du får skatten ind. Fordi uden skatten, så er du bare et lærkar. Så er du bare skrøbelig. Så har du bare lidelser og kriser og kampe. Men når Jesus kommer ind, så kommer der en evig dimension ind. Og du skal vide, i dag kan du tage imod den dimension. I dag kan du opleve Jesus. I dag kan du få ham ind i hjertet. Og den forvandling, der sker, er momental. Den er fuldstændig. Og derfor vil jeg bare sådan, at vi kunne have lukket øjnene nu. Og være inden for Jesus. Og så bed sammen. Og jeg vil gerne bede for dig, som har en længsel efter at få skatten ind i hjertet, evangeliet Jesus Kristus. Du har sådan en længsel efter at kunne se. Du føler dig blind. Du har ikke set den der herlighed, som stråler fra Jesu ansigt, og når andre, der har oplevet det, fortæller om det, så tænker du, det er volapyk, jeg forstår det ikke. Men jeg har bare lyst til at sige, Jesus, han kan tage sløret for dine øjne. Og Bibelen siger, når du vender dig til Jesus, så tag sløret væk. Så jeg vil spørge, er du her i dag, og vil gerne inkludere sin bøn, som handler om, at sløret må blive taget fra dine øjne, at du må kunne se Jesus igen. Opleve, at han bliver skatten i dit lærkar. Så vil jeg gerne bede dig om at løfte din hånd, og så tage den ned igen. Hvis du har et ønske om, jeg ser din hånd, er der flere? Jeg ser også din hånd og din hånd i Jesu navn. Det er den største beslutning, du kan tage. Det er en personlig beslutning, men det er en beslutning, som gælder evigheden. Og som kirke, så er det vores formål at være til, for at flere kan opleve nåden. Og nåden kommer ind på et bestemt dato, på et bestemt tidspunkt. Og Bibelen siger faktisk, at der bliver fest i himlen over én, der omvender sig. I dag er der tre. Og derfor så beder vi bare en bøn nu, og jeg vil gerne bede, om vi alle sammen kunne bede med. Så beder vi, kære Jesus, kom ind i mit hjerte. Vær skatten i mit lærkar. Giv mig et kødhjerte i stedet for stenhjertet. Tilgiv min synd. Giv mig din helligånd. Jeg bekender dig som herre i mit liv. Som min leder. Som min lærer. Og som min læge. Jeg overgiver mig til dig. Tak, fordi du gør mig til Guds barn. Jeg vender mig væk fra mit gamle liv. Og vender mig mod dig, Jesus. Og jeg ønsker at følge dig. Og tjene dig. Og leve for dig. Amen. Skal vi give en hånd til dem, der har bedt den bøn for første gang? Tak, Jesus. Vi ærer dig. Og mens vi er i bøn og inden for Guds ansigt, så har jeg også lyst til at spørge. Jeg ved, der er nogen, der er kommet i dag, og du er blevet modløs i tjenesten. Du er blevet modløs i livet. Og du oplever bare, der har været kamp, og sprækkerne har bare været så store. Og du oplever konflikten og krisen, og du har bare oplevet modløshed i en lang periode. Og den har taget frimodigheden fra dig, den har taget glæden fra dig. Både ved at dele budskaber om Jesus med andre. Du har ikke den der, jeg kan ikke lade være, følelse længere. Du er blevet modløs i tjenesten for evangeliet. Du er blevet modløs. Gejsten er der ikke længere. Første kærligheden er der ikke længere. Og du har bare en længsel og en tørst i dag. Og Jesus, mød mig. Jesus, mød mig. Kald mig igen. Så jeg forstår, det er nådens tjeneste. Så jeg ikke bliver snydt og forblændet og tror, det er den her verden kan give mig af titler, karriere og pensionsordning. Men,
Men det er at leve for det evige og ikke for det midlertidige. Det er at leve for det, der kommer, og ikke for det, som er nu. Hjælp mig til at få blikket tilbage på dig. Hvis du har den længsel i dag, så bare løft din hånd op. Og Jesus, han ser. Jesus kalder dig. Ser din hånd. Ja, jeg ser også din hånd. Er der flere? Ja. Ja. Jesus Kristus, kom og rør ved vores hjerter nu. Kom og mød vores indre menneske. Forny os den her dag. Jeg beder om åndelig fornyelse. Indre fornyelse. Jeg beder om, at du løfter byrden af skuldrene. Her de byrder, som da vi kom, så tunge ud. Må vi få et blik af himlen, så vi ser herligheden, der venter, så vægten af dem bare bliver så let. Jesus, kom og mød os. Jesus, kom og rør os. Jesus, kom og fyld os. Fyld os med Helligåndens kraft, så vi fornyes og forvandles til at kunne tjene dig i åndens nye liv. I Jesu navn, i Jesu navn. Lad os rejse os op.